Velkommen til halvrummet Brøndbylød og 3.dk's ugentlige taktiske og analytiske format Jeg hedder Nanda Møller-Karlsen og jeg er vært og vores analytiker her i programmet hver evig eneste uge Det er dig Kasper Pedersbæk, velkommen til Tak skal du have, endnu en gang Hvordan har du det? Øh, jo, hvis vi ser, væk fra, eller ser bort fra fodbolden, så går det meget godt øh, Men øh, fodboldmæssigt, der er det nok lidt, øh, lidt mere frustrerende i øjeblikket Ja, det kommer vi tilbage til senere i programmet. Lad det, være, lad det være, sagt med det samme. Først skal vi lige have præsenteret vores partner her i, i programmet, og den ene, det er en formatbiograf. Det er en biograf, som ligger ude i Ballerup, helt sprit ny, to år gammel kun, og derfor med lækre sæder, lækker lyd, lækker billede, alt muligt. Hvad er det næste, du skal ind og se, Kasper? Jeg skal ud og se forhåbentlig Guardians of the Galaxy, volume 3 må det være efterhånden jeg satser på, at den kan tage mig på en mere spændende rejse, end Brøndby Fodboldspil kan for tiden. Jeg synes i hvert fald, at de to første var gode, synes jeg. Og så må vi se, om de får over at hive og lave et hat mod sig Brøndby. Ja, øh, bare lige for at snakke om noget helt andet, så startede jeg på den helt nyeste nye sæson af Fear the Walking Dead i går. Jeg har aldrig nogensinde været så skuffet. Hold kæft, hvor var det ringe. Hvis der er nogen derude, som, som også ser Fear the Walking Dead, og som havde glædet til at se en ny sæson, og som blev lige så skuffet som mig, så skriv lige til mig. <laughs> det var dårligt. Nå, ja, hvad, det er ikke det, vi skal var, handle om var, i dag. Var, altså alligevel. <laughs> var, var der overskriften på Brøndbys uh, slutspil? Det kunne faktisk godt være. Altså efter en uh, god periode, så uh, havde de svært ved at følge op, uh, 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 bare du er bedre til de her analogier end jeg. Jeg skal også lige have præsenteret vores anden partner på programmet, og det er jer derude, som lytter med, som ser med, som er med i 3.dk's venner. Vi kunne ikke gøre det her uden jer. Kasper kunne ikke lave alle sine analyser uden jer. Det er faktisk jer, der gør det muligt. Så hvis I gerne vil være med til at støtte op om, at Kasper kan blive ved med at lave alt det her analyse, han gør, at vi kan blive ved med at sidde her hver uge og optage halvrummet, så melder jeg ind i 3.dk's venner, støtte op med et årligt eller et månedligt beløb. Øh, lige nu får I faktisk også tilsendt minimum en gratis. Vi står her stadig på, hvis I melder jer ind. Så der er rigtig mange gode grunde til at gøre det her. Vi kommer aldrig til at gemme noget af vores indhold bag en betalingsmor, og det, det synes jeg sådan set også er et meget godt argument for at at støtte op om det, vi laver. Nå Kasper, så lad os gå ombord i det der rumskib, som er Brøndby, som måske, måske ikke er på vej nedad. Det må vi jo se på. Først skal vi lige se tilbage på, øh, på søndagens derby, som jo endte med en, øh, en 3 1 til, øh, til FC København. Øh, hvorfor gjorde det det? Indledningsvis skal det siges, at 3-1 øh, lyder på øh, måltavlen mere voldsomt, end, end det jo egentlig var i praksis. Øh, hvis man ser på kampen sådan helt generelt, så var det jo ikke en kamp, der ligefrem øh, kastede... Normalt burde de kaste fire mål af sig, øh, og slet ikke tre til, til nogen af holdene. Øh, det var en enig på papiret, lavskårende kamp. Øh, det var bare en af de kampe, hvor man siger, okay, øh, bedst eksemplificeret ved Klaas' hovedstød, som jo var et hovedstød fra noget, der minder 12-13 meter, som jo ikke er et, man frem kan forvente at gå ind hver dag. Øh, så i virkeligheden var det jo en... en, en en kamp med lidt for mange mål i forhold til, til den øh, offensive kvalitet, som begge hold egentlig, egentlig leverede på banen. Men var det også lidt et flashback til øh, noget af tiden under Løs Frederiksen, da, da vi spillede med den her trebakkæde, der var en periode, hvor efter mesterskabssæsonen, hvor holdene bare begyndte at stille sig ned og sige Værsgo Brøndby, så viser, os hvad I kan med bolden. Altså, det, det gav mig altså lidt mindes om, øh, om den tid. Ja, og, og det er jo også derfor jeg synes det i virkeligheden er virkelig relevant og, at vi stiller det spørgsmål og man, man altså generelt når man ser så, så kampen, tænkte sig om og, og, i forhold til, jamen, var det her øh, var det øh, Brøndbys gameplan der virkede, var det Brøndby der havde lavet en anderledes gameplan om at skulle på bolden mere eller var det i virkeligheden FCK der øh, der faktisk, nu siger vandt på det taktiske aldre øh, og, og der er jeg altså mest der hvor det er det FCK der vinder den her øh, også rent taktisk fordi hvis man ser på, ja, som, som vi jo alle sammen var bekendte med på forhånd, deres øh, skader i, øh, i defensiven, så vidste man godt, der skulle ske noget, øh, og enten ville de gå meget øh, offensivt til værks og forsøge at flytte spillet væk fra en halvdel, eller også ville man gøre det meget simpelt og ikke, ikke spille så meget, som man gør normalt, og det må man så også sige, det gjorde de. Øh, de gik meget simpelt til værks, øh, overlod Brøndby-initiativet, og jeg tror måske, øh, Kamil bare havde to korte afleveringer ud i, i åbent spil. Æh, ellers var resten, det var lange bolde frem. Og det var jo sådan et eller andet sted, det var omvendte Darby, som for, jeg nu jeg husker, hvad det var det to uger siden, ikke? Æh, fra da det blev spillet, ind i parken, hvor Brøndby bare sagde, det er fint, I, æh, I, prøver bare at tage den fra os, men vi sparker den langt og spiller uden risiko, og så må I skabe den derfra. Og det var sådan set, det FCK gjorde, og det var der... Æh, som Brøndby lidt blev udspillet, eller udstillet hedder det, æh, og som du selv siger, Jamen, efter mesterskabssæsonen, så var der mange hold, der sagde, ja, værsgo, øh, så kom. Og der må man bare sige, der synes jeg, at Brøndby spillede for lidt øh, med, den, øh, med den spillestil, man har valgt nu her. Og det illustrerer jo også meget godt øh, de udfordringer, som der er ved at vælge den her meget defensiv omstillings, øh, meget lidt skabende spillestil, hvor man siger, at man, man lever jo egentlig på at falde øh, de andre i ryggen frem for man egentlig selv uh, evner at skabe kampen og skabe chancen åbent spil. Uh, I første halvleg, Brøndby har jo en afslutning, tror jeg, det er, efter 45 minutter, den første, hvor det ikke er efter en dødbold. Og det siger jo alt om, uh, altså hvad det er. Og is, så skal det ja, jo også sige at det var ikke fordi det var kvalitativt særlig gode uh, skud, man har haft tid til i kampen. Undrer det dig, at, uh, at Jasper Sørensen ikke undervejs øh, sadler om og for eksempel tager en stopper ud og sætter en øh, en offensiv spiller ind. Jeg synes han øh, han lader øh, altså Sande glider med hænderne på ham øh, for at og angribe kampen for at tage initiativet. Øh, FCK var et sted hvor man siger, jamen de var grogge. Øh, det er jo ikke et dårligt hold FCK, men de var et sted hvor at, man kunne, have, have at jamen, man kunne godt have tilladt sig at angribe den kamp mere, man kunne godt have tilladt sig at gå efter at dominere den, men og det er jo så det, der er, der er svært at sige, med mindre man sidder ind i hovedet på, på træneren, jamen var det her, øh, var det, er det nervøsitet over, at man har fået på munden to gange i slutspillet, øh, resultatmæssigt mod Viborg og Randers, og man vil ikke, altså, han vil ikke risikere det igen, eller er det manglende tiltro til holdet, kan eksekverer en mere dominerende stil. Ja, det, det, er, jo, det er jo, svært at vurdere udefra, men det var, det var, jeg synes, det var skuffende. Jeg synes, man, man ender i en situation, hvor man får for meget øh, boldtrilleri Nede mellem stopperne. Øh, man mangler overgangen. Øh, man mangler, øh, altså, det, ja, sjovt nok, så er der jo tre led, øh, så at sige, på en fodboldbane. Øh, der er jo en bagkæde, en midtbane og, en and, og et angreb, som man ligesom skal sim meget simplificere det. Og der manglede Brøndby simpelthen at få altså overgangen. De manglede fra opbygningen i bagkæden op til øh, frontkæden. Der manglede man simpelthen nogle alternativer. Man har kun Bas inde på midtbanen, som for alvor kan sætte spillet. Og man har kun øh, ham, der kan, der kan skal sige, diktere tingene. Øh, vi så jo Josef Radosevic, som var skubbet længere frem, faktisk. Øh, og jeg tror simpelthen, at det var i et forsøg på at hvad skal vi sige, fjerne hans uh, risici uh, på bolden nede i, Men jeg synes, det fejlede. Jeg synes, jeg synes Brøndby forsømte en mulighed for at uh, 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 gribe kampen og uh, lukke knytnævn omkring FCK og bare klemme til. Uh, der lod man FCK få for meget fred, uh, så at sige. Så skal vi lige uh, <clears throat> i denne uges uh, spillerfokus zoome ind på uh, Nikolaj Valis, og det er jo desværre ikke fordi, at uh, det er sådan, fordi han øh, brænder hele banen af lige i øjeblikket, men der er der måske nogle forklaringer på. Øh, det, det, det har vi i hvert fald gerne vil se nærmere på. Hvorfor er det, at Nikolaj Vallis ikke kommer til sin ret i det system, som Brøndby spiller lige nu? Han kommer i hvert fald ikke til sin ret, så længe øh, mentaliteten og tilgangen øh, udtrykket er, som det er lige nu. Øh, jeg har siddet og kigget nærmere på ham nu her op til, til udsendelsen, og det er jo det, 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 er en spiller, der er gået fra, at han i sidste sæson i Silkeborg øh, afslutter knap tre gange per kamp, øh, og også havde fornuftig afslutningskvantitet øh, i Brøndbyhed til, til en spiller, der har haft øh, fem ud af seks kampe i slutspillet med et eller ingen skud på mål. Øh, hvoraf, hvor øh, øh, altså det, det, er jo han har spillet det skulle sige han har også ude i karantæne med hvad hedder det, i en enkelt kamp ikke? Uh, han har en marginal expected goals, det vil sige de afslutninger, som han trods alt har, er ikke en gang nogen, hvor man siger, at det er rigtig store chancer. Det er den, der bonger højest ud, det er den, han har inde i parken uh, på det her indlæg fra Quizgoren eller Sabulonson. Ja, uh, som er den, uh, den, den sådan, hvad skal vi sige mest uh, kvalitativ bedste skud, han har. Uh, han har en tilsvarende lav. Uh, hvad skal vi kalde det, playmaking, øh, altså hvis vi kigger på expected assist, som jo i virkeligheden er kvaliteten, af, altså hvad er det, du lægger op til, øh, den er forsvindelig lav, øh, han har fire ud af seks kampe, uden øh, et oplæg til en afslutning, øh, han har, jamen han mister, han, han fader ud, øh, i, det her, i den her, den her tilgang, Brøndby har lige nu, han, ja, som jeg sagde til en, en kammerat, forleden dag, jamen, jeg tror, at Neville valgt han skal, han skal have en panodiler øh, her i, i mandags, fordi han har holdt i nakken, øh, og det får han af at stå og glo på de bolde, der bliver tyret hen over hovedet på ham. Rof sagt, altså jeg ved selvfølgelig kommer han stadig på bolden, det er jo ikke, fordi han ikke rører den, men fra en spiller, som var så dominerende sidste sæson, også indledningsvis i Brøndby, også indledningsvis i det her forår, der er han forsvundet fuldstændig ud af det her spil. Altså han er blevet en non-factor i øjeblikket, og det er ikke hans skyld, for han bliver simpelthen ikke sat i scenen, og det er simpelthen, altså det er så afsindig ringe, eksekveret af trænerteamet lige nu, at man ikke formår at få sat Wallis med i scenen. Bekymrende at høre, Kasper, for selvfølgelig har vi brug for, at en, en, en spiller som Nikolaj Wallis, han præsterer både i forhold til det, vi ved han kan, i forhold til hans, det, han har kostet, det han, altså alt, alt tilsiger bare, at ham der, han er vigtig at få til at fungere, og han har vist, at han kan, så jeg håber, at de løser det. Og især fordi, hvis, hvis vi tager et kig på, øh, på, hvad hedder det, på afslutningerne i, øh, hvad hedder det, i, slutsp i de sidste, nu tager jeg bare som eksempel for de sidste fem kampe, når jeg sidder og kigger på, på de, de tal, og bare sidder og kigger på banen, øh, eller på spillet, altså videoer, Brøndby har øh, Ojamfo og Kvistgården som de eneste spillere, der har øh, produceret over expected goals, det vil sige at at Brøndby kan ikke rigtig forvente et mål fra særlig mange andre end de to altså det, vi snakker om fem kampe med 11 startende spillere øh, i hver kamp hvor der er ikke er en ud over de to der har har, har, har kommet over i, et expected goals, det vil sige det, det er svært at se Brøndby skal komme op og score nok mål når man samtidig har en defensiv som ikke har præsteret øh, hvad skal vi sige, bedre end og endda øh, i mange tilfælde eller flere tilfælde værre end øh, lige gennemsnittet. Jeg kan mærke på dig, Kasper. Du er ikke så positiv i dag omkring øh, det hele, så lad os bare øh, fortsætte i det spor nu, hvor du er. Øh, nu, der er ligesom trykket play på dig, øh, ja. og se nærmere på det her slutspil. Altså, Er det, er det sådan lidt det, øh, det forsømte mesterskabsspil for Brøndby, det her? Jeg synes, at man forud for slutspillet, øh, så havde man to præmisser. Øh, man kunne gå benhårdt efter resultatet. Men det mener jeg at man kunne gå benhårdt efter At komme så højt op til bænden som muligt Man kunne gå efter at komme i Europa Man kunne gå efter at maksimere Det man havde af, af muligheder ikke, Dermed jeg ikke sagt at man spiller Nu siger de rigtige spillere Men man spiller de spillere som giver det bedste output Her nu På en måde spillestilsmæssigt Som også Gav mest muligt her nu Eller også kunne man tage den på hed Udvikling Et valg som vil være oplagt med en ny træner Som får hævet øh, Klubben i En anden retning Spilstilsmæssigt i, i indledningsvis i foråret øhm, Og det er jo ligesom det det ligger op til øh, Foråret peger hand mod øh, Og det er, det er den vej man går øh, For så at vende 180 grader Og man vælger at gå efter resultaterne Og, og fred være med det Altså det er, det er hvad det er at Det så er så for min smag Noget kortsigtet lige her nu Det er hvad det er men problemet opstår så, når man øh, når man ikke har succes med det. Altså Brøndby har jo ikke haft succes med at gå hårdt efter resultaterne. Brøndby har ikke fået øh, spillet et, øh, en form for fodbold, hvor man siger, hold da op, vi har bare været uheldige med ikke at få bedre resultater. Det har jo ikke været til mere. Bevares. Man kan da godt have, have kommet op på en femteplads, men det, det, er ikke, det er jo ikke noget, der rykker noget for alvor. Uh, og jeg synes lidt, når man sidder og kigger på det i retroperspektiv lige nu her, at så var det en, en, en det var en dyr derbesejr, sejr uh, Jesper Sørensen han, han fik ind i parken. Øhm, uh, all ind på resultatet Fik sejren Men jeg synes lidt det åbnede op for at han Eller ret sagt det lukkede ned for At man ligesom kunne gå tilbage og udvikle holdet uh, Og det har jo også vist et eller andet sted At, uh, at Ja som sagt det var kun ud, altså det var kun resultater, man kiggede efter. jeg, jeg mangler at se lidt en udvikling. man står tilbage med tre kampe nu, og har syv spildte muligheder. og man er jo i en ligegyldig position lige nu. syv point op til fjerdepladsen. Altså, det, er jo ikke det ikke meget at komme op på pladsen. Og jeg synes, at det er blevet for rådvildt. Og det synes jeg ud fra den betragtning af, at, at, at hvis man ser på sammensætningen af, af holdet, synes jeg, at det afspejler meget godt, at, at, der er blevet famlet for meget. Hvad øh, kan vi kigge lidt nærmere på, øh, på hvad, hvad, den underliggende data siger omkring Brøndby's forår? Nu er vi jo ved at have sådan en, en sample size, som man godt kan... Øh, kan begynde at vurdere lidt på øh, i forhold til, til Jesper Sørensens Brøndbyhold hold her. Det startede jo så godt. Jamen, og, og, og det gjorde det virkelig. Øh, man, kunne se, øh, man kan se, når man sidder og kigger, eller når jeg sidder og kigger på, øh, på det, og det, ser på det her expected goals, og ser den langsigtede udvikling, øh, det er meget tydeligt, at, at Brøndby får løftet offensiven. Øh, man får faktisk også altså, lukket lidt til øh, defensivt. Øh, men, men man får virkelig løftet offensiven når man får skabt mange flere chancer øh, Og øh, Så knækker det fuldstændig I, i et øjeblik slutspillet starter øh, Og Det skal man jo sætte op imod kontekst af Hvis, hvis, man, hvis man ligesom kigger på, øh, på Hvis vi kigger på udviklingen På, på expected goals Så siger man, prøver at vi at godt se øh, den, den knækker ved slutspillet start Jamen Så er det der hvor at, at, at for mig handler det om, at man måske øh, panikker lidt for meget over, øh, over nogle resultater. Øh, man, øh, man, blev ramt, man blev ramt lidt hårdt af resultatmæssigt af Viborg, øh, og især Randers, hvor at jeg tror ikke, der havde været det samme, øh, hvad skal vi kalde det, rammeskrig, hvis det var, at man havde tabt, øh, som det jo, hvad skal man sige, tidligere set, så var det ikke 0-3 og 0-4-kampe, begge de to kampe. Men hvis man har tabt med færre mål, så har det ikke måske ikke været det samme rammeskrig. Problemet er altså bare, at når man så der fuldstændig om og vælger en 180 grader stikmods løsning, og man ikke har held med det heller, og man faktisk bare bliver værre, og man lige nu øh, så trender øh, defensiven øh, opad, altså man tillader mere, øh, og offensiven trender nedad, det vil sige, at man skaber mindre, og man er gået minus expected goals hen over de sidste kampe, Jamen, så, så er det lidt der hvor jeg står tilbage og tænker hvad, hvad er det Brøndby har fået ud af det her øhm, du har haft et forår, forår hvor øh, du starter øh, benhårdt med Joe Bell og Mathias Greve på midtbanen øh, Josef Radojevic for nærmest ikke nogle minutter ser at Josef Radojevic han er fast starter og øh, en af dem med flest minutter i de sidste kampe og det er ikke noget hate mod øh, Rado og det er ikke noget øh, at jeg siger at Joe Bell han er løsningen på alt jeg siger bare at det illustrerer meget godt at det, det her, to det er bare ikke? fuldstændig to yderpunkter, hvor jeg sidder og tænker, hvad er det for en vej Jesper Sørensen går lige nu? Og det frustrerer mig voldsomt meget, at jeg ikke kan se, altså han, han talte om to skridt tilbage. Det var ikke 200 skridt tilbage. Og det er lidt det, jeg, føler, jeg sidder lige nu, at, at var det virkelig nødvendigt at gå så meget tilbage og gå så simpelt til værks? For du kan også se en spiller som Håkan Eftien jamen lige nu, når Brøndby spiller den, den, fodbold, som de gør lige nu, med den formation, de gør lige nu, jamen hvordan skal han få plads til Eftien? Har man så handlet en 15 millioner kroner snormand forgæves i vinter? Skal han sættes af til fordel for Vallis? Skal Vallis spilles frem for Kvistgården? Skal Kvistgården ikke spille mere? Altså, jeg synes bare, at det her, jeg synes ikke, det har været, jeg synes, det her slutspil har været forvaltet rigtig dårligt af Jesper Sørensen. Rigtig, rigtig dårligt. Du er, en hår, du er hård i dag, Kasper, der er blæklagt fingre imellem. Det kan jeg sådan set meget godt lide. Hvad hedder det? Nu skal vi lige se frem mod de sidste tre kampe, for der er tre kampe tilbage i den her sæson. Øh, resultatmæssigt er sæsonen jo slut, som du siger. Vi kan ikke, vi kan ikke nå noget af, af betydning. Den der fjerde plads, den, den kommer vi i hvert fald ikke op og, og rammer det tør jeg godt. Læg hovedet på blokken og sig. Øh, vi skal møde Viborg på søndag. og øh, altså Hvis vi lige starter overordnet med de sidste tre kampe. Der får vi jo et svar på, allerede på søndag formentlig, øh, hvor meget Jesper Sørensen kommer til at fortsætte med det, som du lige har, har, øh, har sk øh, skitseret. Eller om han kommer til nu at sige, okay, nu hedder det næste sæson. Hvad, hvad jeg forventer håber, du, og hvad håber du? Jeg håber, at man laver det i Brøndby nu, som Niels Frederiksen et eller andet sted gjorde, i den sommer, det slutspil, hvor et, et af dem, der kan huske, den der sindssygt 0-0-kamp mod AGF, hvor der ikke en hold, der havde... Ja, øh, 19-20-sæsonen. Altså, man... ja, ja, men hvor der kom nogle... De første trædesten blev lagt til et nyt hold. Og det er ikke, dermed ikke sagt, at det kommer til at gå ligesådan. Men jeg håber, at man lægger nogle trædesten for den kommende tid. Jeg håber, at man piller fra, så man ikke ser flere minutter til de spillere, der ikke skal være... Jeg, jeg går kraftigt ud fra... Ja, eller jeg forventer selvfølgelig, har man i Brøndby nu en, en, en vurdering og en klar, øh, hvad hedder sådan noget, der er taget to streger under de spillere, som skal fortsætte, og de spillere, som ikke skal være i klubben. Så det vil sige enten dem med kontraktudløb, øh, eller dem, som man tænker at sælge på grund af for eksempel sådan en spiller som Kavis, der selv har sagt, at han gerne vil væk. Så jeg forventer, at man ikke skal have flere minutter, i hvert fald særlig mange, til de spillere. Jeg vil gerne se noget for fremtiden. Øh, jeg, vil gerne, altså, så, jeg vil gerne se og Jeg siger ikke at man skal spille Med ti, øh, teenager i startopstillingen, Men lad nogle af de unge Få flere minutter på banen øh, En Oskar Svartag som har været øh, Altså en forsømt lille elling, øh, giver ham nogle minutter på banen Hvor står øh, Nazi, han? Det, Jeg er ikke U19 ekspert jeg, jeg kan ikke sige om han er klar til det ene Eller til det andet Men bare et eller andet Hvor man siger prøv at høre Giv minutterne til nogen, der skal være der. Giv de unge, øh, altså prøv at, jeg, ser ikke jeg vil også uh, bruge, bruge, tiden på at sige, nu har vi, nu har vi set Frederik Vinter, han har, han har, været på leje her, han har gjort det fint, men det er vel på tide, at vi skal se Frederik Alves, som vi har på en lang kontrakt, om han er en, der skal spille en rolle i næste sæson, eller hvad? Altså. Ja, og, og igen, øh, når jeg Vinter, han er ligegyldig nu, så det er ikke, altså, jeg, jeg, kunne godt, jeg har godt set perspektiverne i, hvis Brøndby kunne hente ham på en fast aftale, fordi det er, jo ikke, det er jo ikke noget nyt. Brøndby er interesseret i ham længe. Det var man allerede i lømpetiden. Og han er en dygtig og han er en ung spiller. Og der er masser i i til ham. Men hvis man ikke ved, om man kan beholde ham, så er det klart, så skal, han ikke have, så skal han ikke postes flere minutter i ham. Vi skal se nogle af vores egne anden. Vi skal se nogle af dem anden, som, man siger, dem der tipper, som du selv siger, Alves. Skal han være der næste sæson? Øhm... Ja, Jeg altså, vil gerne lige og... at gå tilbage til, at du nævner, du, nu nævner du... Æh, Noah Nati for eksempel. Nu fordi jeg sad i, i paneldebatten i mandag, så, og plæderede lidt for, at måske, måske er det nu på søndag mod Viborg, at han skal have chancen, og, men ikke fra start måske, men i hvert fald enten fra start, eller i løbet af kampen, fordi Vaz har jo karantæne øh, de ja, næste sig. to kampe, og vi må formode, at øh, hvis, hvis holdet bliver ved med at spille den her formation, at Radulcevic i hvert fald spiller den ene plads på midtbanen, så har vi Kabis, som du siger, og nok ikke en, som som skal have sindssygt mange flere minutter, hvis han alligevel skal, skal videre. Øhm, Joe Bell og Rado skal du i hvert fald ikke spille sammen, hvis du vil have et øh, bare marginalt øh, andet udtryk end øh, mere beton. Øhm, så har vi Anis Limane. Øh, Nej, og det er jo igen, han er også en spiller, der er på vej videre. Altså Brøndby, Brøndby lider lidt under, at man har mange spillere, der står i et sted på midtbanen. Altså det er jo, det er jo, det er jo nærmest den... Men det er jo derfor, det er jo... jeg siger... Øh, måske er det på søndag, at Nati han skal, altså, why not? Det er virkelig sådan, jeg har det, why not? Og, og, jeg, og altså, det er også, jeg, jeg køber også ind på det, fordi de sidste tre kampe er fuldstændig ligegyldige resultatmæssigt, vi kan ikke rykke noget af betydning, altså, det, det kan jo være, at fjerdepladsen ikke engang kommer til at give en, øh, noget, noget Europa, ikke? altså, så, så jeg mener bare, det er ikke noget, der, der for mig rykker noget, øh, altså, resultatmæssigt, jeg vil, jeg vil se et udtryk for fremtiden, og det er ikke fordi jeg siger, at det er ikke, at man ikke kan spille defensivt, man kan lige så vel spille det, som man kan spille offensivt, man kan spille alt muligt andet, jeg vil bare se det, som skal være øh, planen, når vi når, hvad bliver det, midt juli, og sugerlægeren starter igen. Jeg, jeg, gider ikke se mere hovedløs øh, jagten efter kortsigtede resultater, jeg vil se noget, der giver grund til optimisme på den lange bane. Slut med struggle ball. Fuldstændig. Jeg, jeg gider ikke det der. Øh, altså igen, sådan en kønsløs offensiv, som du har Nikolaj Wallis, du har Eftien, som emmer væk blev købt til AZ i et tophold i Holland. Du har så mange gode boldspillere, og så vil du igen tilbage og spille sådan en tavlig omgang øh, stikbold til kvistgården i dybden. Altså det, det, det synes jeg skulle være, det, det, synes jeg ikke Brøndby kan være bekendt endnu. nu. Kasper, du var øh, on fire i dag, og øh, lidt i dit vrede hjørne, men øh, det, øh, det skal også til nogle gange. Lad os håbe, at øh, det bliver bedre de sidste tre kampe, og vi begynder at se noget, som, øh, som for alvor peger fremad. Du skal i hvert fald have tak, fordi du var med i halvrummet. Selv tak. Tak til formatbiografer til jer i 3.dk's venner, for at gøre det muligt for os at lave de her programmer hver uge. Vi er selvfølgelig tilbage med mere halvrummet i øh, næste uge, hvor vi ser frem mod hjemmekampen mod FC Nordsjælland, som også er sæsonens sidste hjemmekamp. Så øh, stay tuned, og øh, vi lyttes, eller vi ses på YouTube.